Jeg kan ikke huske min første replik. Fantastisk, ikke? Man er midt i det hele, og livet er man fuldstændig ugeneret. Ja, der er lige naboen. Åh. Fanget til en lydtænk. Ja. En lydfisk. Du tager dine piller, ikke? Ikke mere. Min terapeut siger, at jeg slet ikke behøver dem. Så nu er du rask? Ja, jeg er helt rask. Jeg er slet ikke psykisk syg. Tak. Tak, Mille. Du har også givet jer helt noget vand til os. Kan du tælle anyone? Nej. Jeg vil bare lige sikre mig, at de to, vi forstår hinanden. Dit bemærkning før. Det er godt. Jeg har fået en lille en. Ja. Var du fuld? Ja, det er ikke meget. Jeg sagde det til dig tidligere. Jeg hverken kan eller vil benytte mig af Anders Annik. For helvede, Anders Hans. Det er der nogen, der har sagt før mig. Hey, ingen mor, så kan du godt begynde at smide tøjet. Eller det er en her slappers fra Ekstrabladet. Han siger, at Anders Hans er blevet profet. At Anders Assing er blevet professor. I Andeby. Lad mig tale, ja. Alle jer, bip. Anders Anden, du kan da ikke komme. Hvordan skal jeg kunne spille med den? Lad os tage den fra toppen. Værsgo. Hvad gør jeg med alle de mails? Men er det medicinalindustriens opgave at sælge præstationsfremmende midler? Det spørgsmål burde de godkendte myndigheder stille sig selv, før de blåstempler Sanofortis nye pengemaskine. Hva? Ej, pressen den er lige et. Den sad lige skabet. Hvad sagde han? Jamen, han havde da... Mor. Godt. Og hvad sker der så, når et menneske ikke har noget sexliv? Så vil det gå som for hende her. Godt. Jeg tager lige igen. Jeg kan godt. Ja. Og hvad sker der så, når et menneske ikke har noget sexliv? Så vil det gå som for hende her. Hvad sker der så, når et menneske ikke har noget sexliv? Ah, det var svært. Det var hyggeligt. You speak Danish? En lille smule. Det må være spændende for dig, så vi er også enormt glade for, at du er kommet. Det er altid en mulighed, Hans.
Der er også en anden møde, Johans. Jeg kan godt lide, du bare... Jeg kan bare gå tilbage. Det er pænt af ham. Er en hos Johans. Okay. Det er altid, at den er at møde Johannes. Det er hos Johannes. Det er altid en møde Johannes. Men der er hos Johannes. Det er altid en møde Johannes. I'm sorry, no, that was my fault. That was complete gibberish. Jeg fik sav på mig. Men nu har jeg helt våd hånd her. Jeg kom herop. Det er godt. Ja, det er godt. Så, au, han er lige ved at æde hende. Så, kom her. Derovre. Hold din kæft, Uffe, din spade. Ej. Og det var ikke engang hun. Forklar mig bare lige, Marius. Hvad tror du, folk vil tænke, når de finder ud af, at det er min egen mand, som har hjulpet en, jeg har afskediget? Hvad er problemet? At folk vil tænke, at der er et eller andet mellem dig og den kvinde. Sådan tænker folk. Hold dog op. Må hundene komme ind nu? Bare lykke. Thomas og jeg er blevet kærester. Jeg skulle selvfølgelig have gået hen til dig, og så sagt det lige op i dit åbne ansigt. Hvad, Thomas? Hvad? Det er rigtigt. Min familie var på besøg for os. Hvad siger jeg? Jeg har glemt det. Wow, how the hell could that happen? Det er rigtigt. Vi havde besøg af min familie. Som kommer fra Ukraine, ikke sandt? Din bror og dine to fædre. Nej. Jeg er nået til, jeg siger nok sådan nu. Jeg skal ikke læse hele Berlingeren, før hun kommer. Bare en af dagene, Bodil. Johannes. Ej, det er skrækkeligt. Vi kan gøre det lige. Og så kunne du ikke lade være at komme ud og sige mussefar til mig. Så kan jeg. Det er utroligt. Hej. Ja, den gamle mand, han fik jo lidt af et chok, da han hørte, at jeres forældre, de lever i bedste velgående. Men hvorfor går det så at fortælle, at de er døde? Det sagde han. Kom væk. Det havde jeg kendt med det. Hvad gjorde du ved hende i Houston? Jamen, jeg så hende ind i øjnene, og hun så på mig, og så tog jeg hånden op under hendes kjole sådan her. Og... Det var ikke en trusse for dig. Det var ikke en trusse for dig. Det har du ikke. Retarder. Og byd velkommen til afdelingens nye souschef. Lad os give hende en stor hånd.